Altså, mit hovedbudskab i dag har jo været, at vi skal lave partnerskaber i forhold til den grønne omstilling. Og der er vi nødt til at have virksomhederne med, vi er nødt til at have kommunen med, vi er nødt til at have civilsamfundet med og uddannelsesinstitutionerne med. Fordi hvis ikke vi gør det sammen i partnerskaber, så kommer vi ikke i mål. Jeg synes, det er sjovt at møde folk, man ikke lige render ind i til hverdag. Og ja, det er jo altid dejligt at få inputs fra folk, som ser på verden et andet sted fra, end man selv gør. I virkeligheden det fedeste ved at være her, det er, at meninger kan mødes og brydes. Og så synes jeg også, at vi har fået nogle gode grin undervejs.